along just fine here on our own. Would you offer in another money mind? Oh, you wanna rob me blind? Well, I don't know this time. Oh, don't wanna just a liar. Don't wanna feed the fire. Tell me what to do. Yeah. Been listening to my heart. It's leading me from the dark. Tell me what to choose. Don't wanna trust a liar. Don't wanna be the fire. Tell me what to do. Been listening to my heart. It's leading me from the dark. Tell me what to choose. Tell me what to choose. You try to keep us down, but we are backing out, because the time is now. Screaming till you're breathless, till all the voices drown. We ain't backing down, oh, our time is now. Don't wanna just a liar, don't wanna feel the fire. Efter en lang dag med poseringstræning med en masse rigtig søde mennesker, så er det endelig blevet fyraften. Og her i Yndig Fitness er der faste lavnsfest. Så det bliver lidt spændende at se, hvad det er for noget. God mad, flinke mennesker, og til synligheden også en masse fra Olsenbanden, kan jeg se. Ja, det er Olsenbanden. Og en fugl. Goddag. Hvor er I smukke? Tak skal du have. Nu er jeg bidt læben af mig selv. Det kører da meget godt. Jeg er rent begejstret. Nå, fordi jeg skulle bide proppen. Skal læben, den skal udenpå. Ja. Ja. Det ser vildt ud. Ja. Ja.
Så nu er det mor, far, søn. ja, det er børn. Jesus, man, den her helt op i loftet næsten.
Hold op, hvor er det simpelthen smukt der. Jeg synes lige, at I skulle have et kig med herude, inden jeg skal hjem her senere i dag. Det er søndag og de sidste dage her på Færøerne. Det har været en super hektisk tur, som det bare har været. Mega travlt, masser at lave. Jeg har poseret med min egen atlet og holdt poseringsseminar for potentielle atleter til den færøske naturlige konkurrence i maj måned. Og fastelavnsfest i går i Yndi Fitness, hvor jeg holder til at hoppe. Og afslapning i dag. Ja, det er ikke helt rigtigt. En lille smule arbejde med mine online kunder. Senere så er det ude at spise. Og så klokken 9 i aften flyver vi hjem igen til Danmark. Og ja, så var det den weekend og tur heroppe, men allerede i maj måned går det hoppe igen. Og jeg har 4 atleter, der skal stille op i konkurrencen heroppe. Og jeg glæder mig helt meget. Det bliver helt fantastisk at se. Ellers så vil jeg bare sige, hvis man ikke har oplevet det heroppe, hvis ikke man har set en tur heroppe, så er det i hvert fald helt sikkert en tur at være. Det er halvanden times flyvning fra Billund og cirka det samme fra København. Ja, det skal ses, og det skal opleves.